Ah! Jeg er død! Hvad skete der? Jeg kunne ikke cutte ikke. Ej, nu dør jeg kraftigt med scenen. Ej. Jeg er blevet knocket 3 gange, og Melissa hun har reddet mig alle gange. Altså, det er vanvittig scene, og hun er så god, det mener jeg sygt. Hej alle sammen, velkommen til den her YouTube-video. I dag, der skal vi spille sammen med Melissa, som er Danmarks bedste Fortnite-pigespiller nogensinde. Altså, der er ikke nogen, der er tættere på hende. Det kan godt være, at nogen af jer siger, åh, X-Ball, hun var også god, men Melissa, hun er... Det er bedre. Og vi skal se, om hun stadig er Danmarks bedste, fordi for et år siden, hvor jeg cirka havde sådan noget 4-5.000 subs, der spillede mig og Melissa, og den video, den har I taget rigtig, rigtig godt imod. Den har 130.000 visninger, så vi skal prøve at se, om Melissa, hun er stadig Danmarks bedste pige. Kan hun carry mig i et Fortnite-game? Så lad os se. Jeg håber virkelig, I godt kan lide det her video. Hvis I har andre idéer, som vi måske skal lave sammen med Melissa, så husk lige at skrive dem ned under i kommentarfeltet. Ellers har jeg gerne at sige, husk at bruge kode Tonse ned i videoen. Altså, du er level 208, og jeg er level 37, så kan I se ligesom, hvor meget Melissa spiller altså, i forhold til mig. Jeg spiller også meget. Jeg spiller meget arena nu på tiden også. Er du kommet i champs? Ja. Jeg er næsten på 10.000 point. Hva? Jeg har ikke engang... Jeg tror, jeg lige ramt 4.000, men jeg har ikke grindet så meget i den her sæson. Hvad synes du om den her sæson? Jeg synes, den er noget værre, altså noget værre møg. Altså, der har været bedre sæsoner, men altså, det er ikke fordi, jeg ikke kan adapt. Hvis jeg kunne putte det på den måde. Ja, præcis. Jeg ved ikke, altså jeg ved sgu ikke lige, hvad jeg synes om den her sæson. Jeg synes, den er lidt underlig i forhold til det der med crafting. Det, altså på en måde, så kan jeg godt lide, at jeg ikke behøver, du ved, farme rigtig meget til at kunne finde en upgrade station, som er langt fra. Det er sådan mid fight, hvis du ikke har en god gun, så kan du altid upgrade den. Det er det, jeg godt kan lide. Ah, okay. Så du er faktisk positiv omkring den, fordi... Ja. Alle dem, jeg har snakket med, de er sådan, de er volden negative, og jeg har også været volden negativ om den. Jeg synes måske en af de her, altså, en af den her sæson er en af de værste nogensinde. Jeg tror heller ikke, jeg har givet den så meget en chance, som du har. Altså ja, jeg prøver at se det på den måde, at du ved, der er ikke særlig mange piger, der spiller, så det er en god chance for mig, at... Ja, og så bliver du bare bedre, at ja, altså du ved. Præcis. Det, jeg ved, at de eneste kendte piger nu, de ser ikke så positivt på den her sæson. Men ærligt ikke nu, når jeg har set det, altså sådan, du ved, jeg tror legit ikke... jeg ved ikke, hvor dropper vi? Nu hoppede jeg bare. Lad os bare hoppe, whisky. Ja. Men sådan, du ved, at de pige Fortnite-spillere, jeg har spillet, både dansk og sådan internationalt, så synes jeg i hvert fald klart, at du sådan stadigvæk er mekanisk volddygtig i forhold til dem også. Tak. Jeg er faktisk blevet bedre. Jeg har godt fundet blevet bedre end siden sidst. For meget mere end hvad jeg gjorde før. Det glæder mig til at se. Det er jo faktisk snart også sådan et år siden vi har spillet sammen, så hold da op. Altså når jeg sidder og spiller viewer games og sådan noget med mine viewers, så får vi altså mange sådan noget 30 bombs, 20 bombs og sådan noget. Så er der bare Melissa carry. Ja. Så regner jeg altså også med at få det. Jeg tror også, der var et eller andet tidspunkt, hvor jeg fik en 12-13 win streaks. Altså, i arena, eller hvordan? Nej, det var med mine viewers, og vi spillede også sådan 2 games i NA, hvor vi også vandt. Ja. Så jeg sad der på 120 penge, og vi clutchede den der. Eller jeg clutchede den. De andre var allerede færdige. Iskold nok. Altså, så kan alle dem på YouTube lige skrive ned i kommentarfeltet, hvor mange arena points I har. Melissa, hun har 10.000, og jeg har 4.000. Så måske er der nogen. Jeg har faktisk en grøn makeshift. Jeg kalder det hele tiden markshift, jeg ved ikke hvorfor. Markshift? Marker? Hold da op. Har du egentlig det, hvad du skal bruge? Vi skal ud og se Melissa fighte. Jeg bliver altid imponeret, overrasket imponeret, hver gang du fighter. Også de streams, jeg har set med dig. Hvad synes du, hvilken shotgun kan du bedst lide? Den lille pump, eller du ved, den der primal? Pump. Det skal ikke engang diskutere, altså jeg elsker. Ej, ja, 100. Den er værre møjt andet. Ja, jeg kan se kvadraten. Og det er bare, og den er, altså ja, den er så mærkelig. Og så også dem, man spiller imod, dem der har den, de går bare fuldstændig loco ind i hovedet på en, lige så snart de bare får den. Ja, præcis. Og det, altså, når jeg har den, så laver den sådan 9 damage, 10 damage. Typisk. Okay, Melissa, jeg synes, vi skal ud og dræbe nogen. Det synes jeg også. Okay, hvor skal vi bare hoppe herind? Ja. Jeg var inde i The Spire. Men vi er ikke engang dårligt nok land, og alle er nærmest døde. Ja, altså nogle gange så får I de games, hvor der bare slet ikke nogen mennesker. Alle er bare døde. Så er det bare sådan, dead. Ah! Oh my god. Far, jeg er død! Hvad skete der der? Jeg kunne ikke cutte ikke. Ej, nu dør jeg kraftigt med scenen. Ej. Hvad skete der lige der? Oh yeah. Ej, hvor er du god. Hvad skete der lige der? Jamen, jeg kunne ikke trykke på den der zipline. Nå. Han er over dig. Okay, kom så, Melissa. Jeg ved, du kan. Jeg tror, han er under dig.
Du har haft næsten, du har 3.200, der kommer flere. Det er to forskellige hold. Måske du kan, Hvad er det? Oh no. Hvad er det, hun sidder der og skyder med? What the heck? Ej, ikke. Måske du bare kan dip og så reboot mig. Jamen det der, det tror jeg også er den bedste idé. For det her, der er jeg sgu ikke se. De er bare som små grimser, dem der. Jeg kunne ikke tage fat i den. Som man siger. Jeg kunne ikke tage fat i den, så jeg, what? Oh. Kommer to stykker nu. Da, vil du have min ære? Ja, det her kommer nu, han kommer nu. Op til venstre. 66. Cracked. Nice, nice. Hvor er han overhovedet henne? Han er her. Men hans ven kommer også her. 50 på ham, den anden clone. Nice. Tak. Okay, der, han, maten er her et eller andet sted. Vi har ingenting af det her. Oh my god. Jeg healer, han er lige over os. Nice. Let's go. Let's go. Åh, oh, men du bokser bare som en lille fisk her. Så vil vi lige poppe en lille bake her sammen. Hvor mange mats har du? 300, 100 og 9, vil du have? Ja, jeg har kun 3 bills. Har du crafting ting? Bare lige 3 stykker, så kan jeg få en lille pump. Ja, så er lidt af det hele der. Vil du have noget ammo? Ja, så er der fandme en lille pump. Yes, sir. Kæft hvor lækkert. Nu er jeg så klar til at overtage verden her. Oh, bare gå over her. Ja, kommer. Og oh, måske skal vi lige farme lidt, så vi har noget. Bare lige på vejen over. Okay, det er på vejen over. Ja. Jeg hører efter dig. Det er jo ikke for sjovt, du er Danmarks bedste girl. Jeg fik 66 blå på ham. Ja. Men jeg kan ikke se, hvilken skin det var. Skal jeg lige... Jeg laver et play her. Jeg laver et mongo play her. Mongo play. Nøj! Jeg hype ham. Crack en. Ja. En døde af det. Åh! Oh. Ja, men der er ikke det. Hvorfor er zone helt lille? Han er cracked, ja. Er med. Ja. Jeg er med dig her. Lige over. Han er cracked. Jeg er medkit, hvis det er. Han... det er fint nok. Men han har altså en spas, så du skal lige... Jeg prøver at løbe ind her. Det er bare sådan. Jeg kan ikke se en skid. Hvorfor er det blevet... Jeg har performance mode på. Jeg løber ind her. Vil du med? Ja, hvor er du henne? Jeg er helt nede på bunden. Ja. Lad os bare løbe. Jeg tror godt, jeg kunne bruge en medkit. En lille medkit her. En lille medkit. Tak. Han har taget sin vens kår, så han går nok for den her reboot van, tror jeg. Ja. Men hvad gør jeg her? Helt gamet helt lille nu? Det kan jeg godt hjælpe dig med. Jeg har nogle settings i min app-data, så jeg kan godt se inden i stormen. Så gør det, hvor du ikke kan se så meget. Jeg kan ikke se en skid, siden jeg kom ud. Okay. Det er som om, jeg stadig er i stormen. Med? Jo, her. Splitter. Nu kom det. Nu bliver det normal igen. What the heck? Det ved jeg ikke, hvad fanden der lige skete der. Vi skal langt. Ja, okay. Ved du hvad? Vi smutter bare. Ja, kom. Jeg siger bare... Farvel og tak. Farvel og takker. Det var rart at lære ham at kende. Ja, men vi skal smutte nu, så vi ses du. Vi ses du. Vi ses. Nej! Hvorfor er det, jeg ikke kan tage fat i dem? Det ved jeg. Ej, ved du hvad jeg tror, jeg gør? Det er fordi, jeg trykker F på dem, som om, at jeg picker et våben i Valorant. Altså, det er ikke E. Nå. Ja, det kan godt være. Oh my god. Jeg har et medkit. Jamen, jeg har også et medkit mere. Okay, det... Så vil du se, hvor meget for, når jeg spiller på tiden, jeg trykker F i stedet for. Ej, hvor det er pinligt, mand. Sidder og prøver her og imponerer verden, eller Danmarks bedste pige, og så laver jeg bare mærkelige tricks. Nej, det går nok. Okay, vi skal ind. Jeg kan ikke ramme de der liner der. Det er godt, jeg ikke er limbo-danser, eller hvad det hedder. What? Vi kan tage søen her, den kører med. Ja, men jeg har godt set, at nu... der er en båd her. Jeg tror, det er ham der. Jeg fik 30 på ham. Ja, jeg svømmer altså lidt. Hold da op. Han er frisk, ham her. Han er helt loco, ham der, eller hvad? Han er helt loco. Han har en bue. Ja, jeg er smart blå. Ja. Okay, bare lidt. Kan du svømme, eller hvordan? Ja, det kan jeg godt. Så bare lad ham, fordi at vi vil gerne ind i zonen. Ja, han vil bare have nogle kills, inden han dør. Jeg tager skuddene for dig, hvis det er. Jeg dræbte ham. Oh, nice, okay. Kan du køre den? Yeah, køre en båd, XD. Pick me up. Så kører vi. Eller nej, vi sejler. I en helt varm duo, altså. Not gonna lie. Jeg tror ærligt ikke, hvis der kom en dreng-pige-turn i, så tror jeg, vi vil vinde den easy. Easy, det kunne være rigtig Det kunne bare være fucking grineren. Ramte 1,50. Jeg løber ind i zonen. Yeah. Oh, nej. Oh, nej.
Åh oh, nej. Smut. Det ligner, jeg er inde i zonen, men jeg er ikke inde i zonen. Ah, her lige foran. Ja. Jeg fik 33 blå på ham. Ja. Jeg kan ikke se en skid. Ja. Det er bedre nu. Der cracker han. Ja. Han hoppede ned. Han har en ven, tror jeg. Ja, han sidder i busken. Cracker ham igen. Knocked. Åh, oh, hans mate er der. Åh oh, nej, ikke din spas. Holy. Skynd dig, der er nogen på os. Jeg tror måske, du har den. Jeg er blevet knocked 3 gange, og Melissa, hun har reddet mig alle gange. Altså, det er vanvittigt scene, og hun er så god, det mener jeg sygt. Åh. Jeg har ingen match. Nej. Hvor er du henne? Jeg er lige her. Jeg har 2 bills. Okay, jeg har det. Hold da lidt. Du har det nu? Ja, jeg har det nu. Og jeg har også medkit her. Kan jeg poppe det, tror du? Okay, vi har 20 sekunder, så skal vi move. Jeg ved ikke, hvorfor de pusher så mange. Åh, det er intens lige nu. Jeg kan mærke det. Det er lidt intens. Okay, jeg er klar igen. Yay! Åh, 99. Nice. Lad os vinde på ham. Ja, okay. Okay. Der crackede en. Ja, er de er 2, ikke? Jeg tror, der er også en om bag træet. Det har bare noget. Crackede ham den ene. Jeg flyver ind. Ja. Han kommer ind herover. Jeg fik. Nice. Skyt! Ah! Herover. Ej. Too good. Du er too good. Har du sådan nogle Jeg har nogle store pots. XD. Men jeg elsker det her. Det er fuld carry det her. Ja, jeg ser ham. Du er fuld carry mig. Ja, det er rigtigt. Teamwork makes it. Jeg ved ikke, hvordan man siger det. Oh my god. Jeg kan stadig triple. 33 blå igen. Ja. Jeg tror nok, jeg har lavet 99 blå på den. Yes, sir. Ja, han er cracker. De sidder begge to og bokser. Ej, hvor er de nogle rotter, dem her. 33. Og jeg er også bange for at løbe ind. Jeg kom til at løbe ind i deres. Ja, du skal helst ikke bare undvige at løbe ind, fordi vi ved ikke. De har en de er fuldt svedige, dem her, mand. Ja, de er lidt svedige. Og jeg kan se de andre her. Ja, de er sikkert. Hvor er de overhovedet? Jeg tror, de prøver at lave et eller andet play med at løbe op i vores hoved. Ja. Vi skal ind mod zonen. Ja. Kom med mig. Ja, kommer. Og der er nogen, der prøver at pushe her. Jeg fik 36 blå på ham. Nice. Rotate for me! 24 på den ene. Okay. De andre kommer nu. Er de ovenfor, eller er de nedunder? Nede nedunder. Cracker den ene. Ja. 435 hvid. Ja, de løber ned ad bakken. Ja, og så er der dem her, som Vi kan prøve at løbe dem over. Jeg har 300 bælles der. Jeg har ikke tænkt. Jeg kan træde på den orange eller brune. Jeg cracker en. Ja. De sidder inde i busken. What is going on? Skal lige passe på, der er de der dernede, ikke? Ja. En er løbet ud. Crack. 25 hvid. Død. Nej. Crack en anden også. Lad os se. Han er sådan virkelig low. Crack. Boks ham. Og hvad er ham den gamle, han kan sgu stadigvæk her. Der er en guldskar til dig. Jeg tror, vi har ramt de andre rimelig mange gange, så de har nok heller ikke. Ja, jeg tror virkelig, de er bange for deres liv. Ja, det er de nok. Har du mats? Nej. Der er 300 i alt. Ja, det havde 200 i alt. Sidder de ikke der? Måske har de aldrig svømmet herover. Det kan jeg ikke rigtig vurdere endnu. Der er no way. Ja, nu måske lister de op et eller andet sted. To be honest, så ved jeg faktisk ikke helt. Er det? Hallo! Hallo. Nogen hjemme. Ja, de herovre, de farmer. Jeg marker på alle mine parkerte knapper. Fire tu for 50 hvid. Så er det nu, vi skal vise vores aim. En er bare her, så. Han er blå. Ja, jeg ved ikke, hvem er det. Igen, jeg oh my god. Lara Croft, 80.
Cracket den ene. Er det ikke? Nice. Den anden først var low. Og han er død lige om lidt. Jeg pickaxe ham. Ja, der var han. Oh, let's go. Let's go. I mean, altså, Imo, så er du sgu stadigvæk Danmarks bedste. Det er den her, den har, den trone har du. Der har du altså dronningekronen på. Du har dronningekronen på, så har jeg lama-kongen på stadigvæk. Yes, sir. Let's go, Melissa. Let's go. Vi er alt for gode. Vi er alt for gode. Det er altså godt teamwork, og det var egentlig det var klasse at spille med dig igen, men det var lang tid siden. Hvad var det, et år siden? Ja, jeg tror næsten det var et år siden. Jeg tror det er første gang vi spillede sammen. Det var sgu nok omkring lockdown der, first lockdown, hvor jeg hvor jeg opdagede Melissa, og fuck, hun er god, hun skal altså spille med. det var mega, mega fedt at spille med dig, Tonse. Ja, det var perfekt. Og jeg håber, I alle sammen har nydt den her YouTube-video. Husk alle sammen at hoppe ind og følge Melissa ind på Twitch. YouTube, laver du også YouTube lidt en gang imellem? Eller er du gået lidt stå på den? Ja, jeg går lidt i stå. Gå lidt i stå igen. Okay. Men Melissas alles kanaler vil blive linket nedenunder. Og tusind tak, for du vil være med, Melissa. Selv tak. Det var tak skal du have. Let's go. Coming in. Yeah. Flex. I just wanna win, yeah. LA BB, who we running with, yeah. 2, 2, 3, 3, I'm on 10 again.